Vi har været så heldige at få en lille omkring spanske spørgeord, og det vil vi lige hurtigt gennemgå. Hvem? Quien eller quienes? Første sætning. Quien habla español, hvilket betyder, hvem taler spansk. Næste ord det er hvad, som med que. Og anden sætning det er que idiomas hablas, som betyder, hvad sprog taler du. Og så har vi hvorfra, de donde, og de donde eres, hvorfra kommer du? Hvor, donde, donde vives, hvor bor du? Hvorhen, adonde vas, hvor skal vi hen? Hvornår betyder cuando, og første sætning det er cuando comes, hvornår spiser du. Næste ord det er hvorfor, på que, det betyder bare hvorfor eller hvorfor det. Hvordan, como vives, hvordan bor du. Hvor meget, cuanto eller cuanta, cuanto cuesta el caro, hvor meget koster det? Hvor mange, cuantos eller cuantas, cuantos hermanos tienes, hvor mange brødre har du? Hvilke, det er cual eller cuales. Cual es la capital de Dinamarca. Hvilken hovedstad har Danmark?